Nogle gange, så skal man støvsuge denne her pilletank, fordi at den kan ikke komme af med støvet. Og støvet fra træpillerne kan nogle gange lave sådan en klump, og så stopper sneglen til, og så er det noget værd lort. Så skal man nemlig tømme hele den her, og der skal man så tømme 100 kilo ud, eller sådan et eller andet. Ikke? Det sker, jeg vil sige, det sker for mig, er det sket sådan en gang hver anden tredje år. Og så skal man så lige tømme det ud, og det er super besværligt. Men så kan man lige tømme den ved, at man lige lader den stå her. Det kan man overhovedet ikke se. Jeg tænker her. Sådan der, så kan man bedre se det. Altså jeg lader lige den stå og tømme ned i en spand, sådan så at så jeg har taget slangen af, der leder ned til kedlen, og så står den bare lige og tømmer ud, sådan så vi kan få det sidste helt ud. Og det smider jeg faktisk bare ud. Det den der, for at være så meget støv i det. Og så, når den er færdig med at køre her, så støvsuger jeg simpelthen resten. Det er sådan en ret specialiseret ting, men det er meget godt at vide, for ellers så koster det et teknikbesøg.